So with this new global structure and our expansion strategy, we're looking at an increase for your entire research team within 5 to 10% in the first 12 months. Nej. Mor? Kommer du, mor? Vi venter på dig. Ja, jeg kommer nu. Ja, kom bare ind. Undskyld, Piver. Hvad er det lige, du har gang i? Noget. Jamen, det er simpelthen så smukt, det her stof. Mit øjeblik, ikke? Hvad er det? Det er nye briller. Det har vi da ikke råd til. Prøv at dele. Nej.